mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Jeg har lavet en forvokset kravlegård, hundegård til min hund, fordi jeg står og skal ud af døren, og jeg skal op til Hirtshals i dag. Jeg skal op til nogen af dem, som befinder sig inde på min stream, en aka Lillefar og aka Lillemor. Og Lillefar har inviteret mig på droneflyvning, så det vil jeg sådan set op og kigge nærmere på. Jeg skal bare lige se, om jeg havde husket det hele. Og så skal jeg høre, at jeg har min nøgle i lommen, så det er så fint. Jeg har en hund herude, der er totalt febrilsk og gerne vil ind, fordi hun ved, at der er godbidder herinde, og jeg kommer efter. Jeg mangler lige en enkelt godbid. Jeg skal lige finde ud af, hvad det er, jeg skal gøre ved. Og så har vi lavet sådan en. Og så skal der en derude også, den står deromme bagved. Den har jeg glemt at sætte op. Og så skal vi lige have fundet en godbid ned i den kasse her. Men ellers så ligger der sådan en der og der. Og den derovre. Og så er der almindelig mad i den der. Og så er der godbider i de to derovre også. De skal lige skilles ad. Den der er der godbider i, og den der er der godbider i. Og en gulerod eller to i den der kludetæppe derovre. Så hun har lidt at give sig til, når hun er alene hjemme. Jeg vil lige færdiggøre det her arbejde, jeg har her. Og så vil jeg lukke den lille hund ind. Og så tager jeg afsted mod Hirtshals. Fibrilsk lille hund søger alt, hvad den kan nu. Jeg troede, at jeg vidste, hvor hun gik efter, men det gør jeg så over mig, ikke? Hej, Nabu! Så er jeg faktisk landet heroppe i Hirtshals op ved fyret, hvor I kan se fyret lige bag mig. Det er godt nok stort og fint. Og så skal jeg lige have nogle ting med her fra bagagerummet af. Fordi at, jeg er blevet inviteret heroppe for at flyve, ikke? Så jeg tænker, at jeg tager lige den her med, bare for sjov skyld, så han kan se en grim brun også. Og Lillefar, han holder med sin scooter herovre et eller andet sted. Og så har jeg alt det her dejlige lort at slæbe på. Lillefar og Lillemor, de sidder her ved bordet, og Lillefar, han er i gang med at fyre sin drone op her. Jeg ved ikke, om I kan høre, så alt det her vind her, der er her. Men jeg er spændt på at se, om den falder ned, fordi så skal jeg ikke have min op. Jeg synes, det blæser helt vildt herude. Og her de sidste to nætter, der har bare været sindssygt vindstille, når jeg har været derhjemme. Men jeg har stadigvæk ikke haft nok til at sende den op. Det er lidt pinligt et eller andet sted. Men det er fandme mange penge. Så ellers er sådan noget kinalort op, ikke også? Men den vil ikke holde stille og har alle de der fantastiske ting, som DJI har. Så det er sådan noget som GPS og sådan noget som stabilisering. Og jeg bliver et sted, fordi min GPS fortæller mig, at jeg skal blive et sted. Den der, det var sådan lidt, vinden den tager mig. Så er det den vej der. Det er altså ikke fedt. Nej. Så er legetøjet i luft, og den arbejder på det. Det kan man faktisk godt se. Farvel. Den kan I nok ikke se længere. Og så hænger den bare deroppe og brummer og summer. At nogen man skal kigge også, og den anden de pisse lidt væk. Hun er børn og fædre, der synes, det er sjovt. Så står vi lige der. Nå, men nu er I Hirtshals. Så kommer man selvfølgelig til at møde nogle bunker, så det er faktisk det, vi bevæger os ind i. En gammel bunker, så prøv at tænke sig, den har ligget her i 60 år, mand. Altså det her, det er godt nok det lille rum, det lilleste, tror jeg. Er der et mindre rum? Okay, men der er måske ikke engang lys ind. Nej. Det ligner sådan en svine. Der har sådan en svine, hvor de bor inde. En svinestald. Men vi er lige hernede og kigger på nogle bunkers. Det her, det er så sådan en form for mellemgang, tænker jeg. Der er ingen lys inde. Og så kan du komme herind, så har det store rum. Det er noget større, det kan du godt se. Og så den der rumklang der, det er bare tosset godt. Og så er der døre til hver side. Og man kan komme ind og ud og op. Nej, det er Bamse, der har boet der! Nå, hvor er det fint, den der? Det synes jeg alligevel lidt vildt, at man har valgt at sige, den skal kun kunne åbnes halvt. Men det, ja, det skal have noget VD før, det der. Det er simpelthen så rusten, det hele kunne være nok. Det smager da godt. Smager helt pladen fuld. Det er bunkers 42. Nej, 4,2. Nej, det er bunkers 42. Bunkers 43, et rigtigt beskyttelsesrum, sådan tre mand, alt det her beton. Alt det her beton til tre mand, det er alt, hvad den kan rumme. Det står, hvad fint var det, du har? Der. Jeg kan selv pause det her, sådan noget. Og det her, det er simpelthen alt, hvad der er plads til tre mænd. Så kan I sidde derinde med skide bange. Det er ikke særlig fedt.
og så alt det her beton. Jeg synes, det er frås. Kunne man ikke bare grave den nedad i stedet for? Det ville være så meget godere. Det er ikke fordi bomberne de kommer ned og så rundt om, og så... Altså, sådan deroppe i går. Op, vel? Det er jo ikke det, der kommer til at ske. En lille trillebank. Nu tænker jeg bare, hvis en bump, den kommer. Hvis den møder døren, så kommer den jo heller ikke ind. Altså, det er jo klart, fordi metal er stærkere end beton. Det ved vi alle. Så hvis den lige kan komme rullende ned her, blip, boom, så sker der ingenting. Bare rulle, drenge. I får ikke metalsplinter i hovedet. Nej, jeg tænker mere, hvis der kommer en bump, en flyverbump. Boom. Og så ruller bomben lige, og så graver den sig ned igennem jorden her. Da. Og så ned under alt det beton der, ved siden af betonen, uden rammebeton, fordi den er mega klog, den her bombe her, dengang. Og så graver den ned, og så kommer den op nedfra. Lidt ligesom muldvarp, du ved. Ja. Det er så bare her, du skal hugge dig op med din computer, og så får du internetforbindelse herude i klitteren. Det er eddermame smart, mand. Bunkers 59. Og så er der lige sådan en fin... Der er sådan en fin skilt til jer også der. Se, så går vi så bare ned ad sådan en trap her. Blyp. Nå, så står hun og snakker derinde, eller hvad? Så lige her. Hvad er det? Lav blan. Der er sådan en lille skyde, hvor den går over. Ja. Det her er det. Åh, der står rodet. Nej, det er sgu da træs. Ja, det er ikke god. Måske er det ikke noget. Jo, kom nu igen. Så er det gjort, sgu da. Nå, det er metal. Ja. Jeg fik lige hul i hovedet. Et mere. Hvor fik jeg? Husk at kigge opad, for satan. Vi mennesker, vi kigger for meget nedad. Husk at kigge opad, ja. Så hvis I ikke kan lide blodet, så skal I ikke kigge nu. Så, yep. Hul i hovedet. Så hvis du skal på WC-besøg, så bliver det sådan noget flik og flimmer noget her. Nej, bare roligt. Der er styr på. Det er bare mit kamera, der ikke kan følge med. Men det er simpelthen løs mig. Og baller hovedet godt og grundigt op i det. Nu har jeg fået det renset, det begynder at løbe og alt muligt. Det begynder at se drabligt ud. Det her er faktisk lidt smart, synes jeg. Okay, man skal åbenbart vride håndtaget op. Okay, man kan ikke vride håndtaget op. Men det siger den, man skal. For at kan lås. Det her, det er elektronisk styre. Jeg troede bare, jeg skulle smide en 5'er herude. Det er smart. Det er meget smart. Den tages på kort, simpelthen. Jeg er fascineret. Du får lige en hårbold i nakken. Jeg tænker, alt hvad han brummer nu, det kan høres. Brum, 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 brum. Og det er simpelthen tårnen set opfra. Lige deroppe. Og så hænger den helt deroppe et eller andet sted. Kan vi se noget? Nej, vi kan ikke se noget. Det er også meget. Nå, der. Og prøv at se her. Så står der 82 meter der. Og hvad er det for noget? D? Hvad er det for noget? Ved vi det? Det er også meter. Dynamiske meter, okay. Den har dynamiske meter, fedt mand. Hvad har vi ellers? Så havde vi batteriet derovre, den er på 58. Så den kæmper godt op i vind, det gør den. Det er vindstyrke, eller hvad? Det er noget med nogle grader, tror jeg. Det er noget med nogle grader, tror du det er længdebredde af grader? Nej, det kan da ikke passe, kan det? Jo, den bevæger sig i fast område. Så det må det være. Og så optager han informationerne af dernede. Det er godt nok. Jamen, jeg har ikke turde putte min op i luften endnu, for jeg havde været bange for, at på et tidspunkt, så stod jeg sådan lidt. Hans drone var på vej derudover. Altså, ud over vandet, ikke? Ud over vandet, fordi han vil filme en bunkers, der ligger dernede. Og vandet, det er derude. Ja, det vil du godt se. Så jeg skal være sådan et sted, hvor jeg ved, at den ikke bare kan stikke af, og vinden ikke bare kan tage den. Så skal jeg være sikker på, at der er sindssygt vindstille, som i går aftes for eksempel. Men nu har jeg set, at der er noget lys på den. Så jeg kan godt holde øje med den om natten, hvis jeg ikke flyver for langt op. Og i går der var stjerneklar. Hvor jeg irriteret over, at jeg ikke var herop. Havde I så stjerneklar himmel i går? Nej. Okay. Ned med mig der. Ja, der var lige en sky her og der, men havde jeg været modig at kaste den op, så er jeg sikker på, at jeg har set det. Jeg tager chancen at sætte min egen drone op. Hvilket jeg ikke er vild med. Men vi prøver. Så må vi se, hvor godt det går. Ja, det var sådan set turen til Hirtshals, dog.
Tak for, at du kom. Tak for, ja, tak fordi du kom. Tak for besøget. Så mit navn er Brian, og det her det er den danske brumbasse. Tusind tak fordi du kiggede ind og holdt den flyvende. Der er ingen grund til at tage med hjem derfra. I kender turen. Kig den på E45.